Ja, du überall, wo du Dinger hast. Kan du prøve at kaste en granat og se, hvor meget du skader? Oh, for satan! Vi mangler en herude. Jeg skal snart til at få en nyt våben. Lige finde ud af, hvor lang tid siden dag jeg har haft. Benjamin! Benjamin! Ja? Gå ud af den menu, så vi kan fast travel. Hvor lang tid har I skudt det? Jamen altså, en lang tid, fordi at lige efter du gik, der Hurtigt Peter, hurtigt, jeg kan stadigvæk nå at komme, og ikke at miste penge på det, så. Jamen, jeg skal jo vente til det, at du er op, for jeg kan fast travel. Ej, han var jo lige så hurtigt. Sådan der. Hurtigt, 3. Nej, Peter, for helvede. Hvad? Nå, ja. Jeg har bare langt hen her egentlig været her. Vi bare prøvede at løbe tilbage, Benjamin. Prøvede at løbe tilbage? Altså, hvad er det? Vi skulle fast travel. Men det kunne vi sådan set ikke. Jamen, hvad var det, vi skulle have, eller hvad var det? Når vi skulle dræbe Michelangelo og Ninja Turtles og alt det. Ja. Give me that shit. Jonas, der er noget herinde, du lige skal prøve at åbne. Det bor i år. Oh, herovre. Ja. Hvem, jeg har faktisk lige noget til dig. Slimer. Nej. Hey. Revolver. Hvad så? Skin? Okay, jeg skal lige have solgt nogle af mine ting. Okay, hvad har du til mig? Give me that shit, give me that shit. Der ligger en ting mere på jorden. Hvor? Give me that shit. Okay, hvad er din badass rank? Jeg ved sgu da ikke. Gå ind på der, hvor du kan se din badass choke. Okay. Jeg skal lige sælge noget af det her. Ved. Benjamin. Mm? Siden level 8 har jeg haft med det våben, jeg bruger. Vi skader 55. Badass rang 276. Min er på 500. Ja, ja. Altså, hvis det gælder mig at tage critical kills, så kan jeg godt forstå det, fordi jeg går efter critical kills med sniper. Jamen, det kan være, du har fået mange af dem der. Hvad er det, du råber? Sindssygt, ikke? Og puh, bare løbe mod en. Oh, hvor boxy. Ej, Max. Nej, Peter. Hvad? Men jeg får lov til at købe den. Kan man købe våben her et eller andet sted? Nå, de har tjekket til os da. Skal vi se, 6.000, så kan jeg godt lige spille nogle af dem væk. Okay, nu er det begyndt at blive dyre at spille herinde. Nå, hvad koster nu? 2,99 eller sådan noget. 2,94. Nej, Benjamin, man kan hoppe ud over kanten. Kan man? Ja. Hvordan kan det være, jeg får penge? Nå, jeg havde egentlig glemt, at hvis det der kommer penge ud af maskinen, så får alle den. Mhm. Det er meget godt. Bliv ved med at spille. Ja. Det er min. Hvad er det, tog du lige Jonas' ting? Det var min, den der. Den havde jeg betalt for. Hvem du kan hoppe ud over kanten her? Det er det, jeg lige har.
Okay, hvor? Jamen. Her kan du hoppe ud af kanten. Ej, det kan man fandme. Det gør jeg fandme ikke. Ligger der en død mand her, eller hvad? Ja, det gør det sikkert. Der er en død. Jeg er afklaret mordet. Jamen, der ligger en radio. Der ligger sådan en radio foran ham. Det var sådan en suicide. Det var den der Nate, der kom ud af en på et tidspunkt. Lige prøv at se min nye bazooka. Jeg vil så ikke finde det. Hey, hvad? Hvad? Sådan der. Big bad day! Du må meget skade din sniper. Hvad er det, du er Peter Nils. Ja, Peter. Prøv lige. Jeg vil gerne lige lidt væk fra den der, for nu har jeg sådan... Du er da meget liv. See den. What are you buying? Åh, nej, det er ikke den. Du må lige sende sniper der. Okay, gå tilbage, okay. 229. Og du har en shotgun. Bente, har du en god assault rifle? Jeg har ikke noget assault rifle, jeg bruger sniper. Prøv lige se den her shotgun her. Prøv lige se shotgun der. Hvorfor giver du ikke til Jonas? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Er du han, der skal bruge det? Hvorfor gav du ikke den der? Nåååå. Hello. What the fuck? Peter, hvor fanden har du fået de ting fra? Og Peter, må jeg gerne få den der Inspired Policy? Hvorfor den? Inspired Policy, den øverste sniper der. To. On. Han vil give en til Jonas, fordi han... Jeg tror, Jonas er begyndt til at ligesom blive pige. Hvad sagde du, Bente? Magnus, du skal fandme se, hvor meget du får beskader. Det er sygt. Altså, det var... Jeg stjal fra Jonas. Eller han tog den ikke selv, så... Jeg stjælte den fra en Jonas, og det er faktisk min nu. Yay. Altså, Jonas han tog den ikke. Det var den der kaste, du åbnede derinde i rummet derinde. Havde tog han ikke de ting der? Nej. Det var fordi jeg ikke havde plads til dem. Jamen så, altså, havde du overhovedet set, hvor meget den skadet? Ja, jeg havde set, det var... Den skadede lige så meget som min bazooka. Jeg bruger den ind i hente der, den der kiste der. Den ende der, hvor vi skal hen. Så skal jeg lige... Nej, det er her. Ja, der hvor vi skal hen, indtil den teleporter. Men har du set, der er en sniper inde i det der, hvor du kan købe våben? Sikkert. Jeg skal lige prøve at se en ny sniper, jeg har fået. Af Peter. Skal vi tage en ny, eller hvad? Peter? Mm? Den er pisse hurtigt til at reloade. Hvor vi fat ass. Skal lige... Der er ikke nogen snapper herinde. Der er ikke nogen bazooka herinde, der er bedre end min. Hvor meget skade er din egentlig? Min? Ja. 1900. Det samme som er Jonas' shotgun. Hvor er min skader? 1135 gange 3. Skal du have en sniper inden den her? Fordi den løber ud om 18 sekunder. Jeg har set en sniper, den skal jeg ikke have. Den er dårlig i forhold til den her, jeg har nu. Jeg kan lige sige, jeg har lige fået nyt tøj. Er der nogen af jer, der har en SMG? SMG? Nej. Jonas, har du en SMG? SMG... Tjekker lige. Jeg er ikke sikker, måske den her. Jeg kan lige prøve at droppe den. Fordi at, jeg tror snart, det er tid til at skifte mit våben ud, der skade 55. Ja. Hvor droppede jeg den? Jeg har fået den. Og det er en SMG. Det er Adam of the Day. Hvad? Prøv at komme her og sige Adam of the Day. Fuck. Prøv at se det, Peter. Prøv at komme over og se det på mig. Ja. Skal jeg købe den? Det bestemmer du selv. Jeg ved ikke. Altså, den er stadig ikke bedre end min computer. Nej, det er den faktisk ikke. Den er min, den skader 3. Jamen, der er en, der har købt den.
What the fuck, det var mig. Oh, scheisse. Er det, man bruger alt ammunitionen? Jonas, du bedre, du skal helst købe fuld skummen, fordi du løber hurtigt tør. Hey, what'd you do? Okay, hvad mangler jeg at sælge? Den der. Sådan der, så har jeg alt, hvad jeg skal bruge. Kan du lige herom? Hvad? Herom. Lige herom for... Skal lige ind på Moxie. Altså Peter, ved du hvad, jeg købte over bare med Black Earl den her gang? Ja. Jeg købte bare rent ammo, altså sådan jeg kan få mere ammo til bazooka. Det er en sidste gang. Fuck! Nå, det var penge. Jonas, se hvad du fik? Arma fri. Ej, men det var, den var god det der. Ja, jeg fik 200. Jeg fik 22 af dem, vende. Du fik 22. Jeg var 22 af de blå der. 22 de der lille af nogen? Ja. Det kan ikke passe, du fik 22, altså fik 22 i alt. Jeg har 6. Jonas! Ja. Nok. Hvor satan. Hvad er det? Jonas. Du var ikke... Vil I have den? Nej, jeg behøver den ikke. Den er dårlig. Jamen, det er min, den er bare sådan, du ved det. Er du sikker? Ja. For jeg mister lige penge, er det sådan? Ja, det her det er min i hvert fald. Jeg ved, jeg lige mister penge, fordi jeg så på min egen penge, og så mister jeg penge. Åh, jeg blev skubbet! Fik den i maven. That's why they call me the yellow dart. Hey, Jonas, skulle du bruge et maskingevær? Jeg kan... Hallig, Jonas, hvad synes du om den der våben, jeg lige kastede der? Hvad skal vi sige, at vi går videre med quest? Ja, lige to sekunder. Jeg skal lige give noget Benny tilbage. Åh, Benjamin, det her det bliver næsten ligesom en af de Forsaken-videoer, jeg har. Hvad mener du? En af de Forsaken-videoer, jeg har, som fylder, eller som der var 11 timer. Hvad? Forsaken med dig 11 timer har jeg? Jonas har. Har spillet 11 timer med dig? I træk? Ja, i træk. Der var ikke noget mad, var? Jo, det var der. Spillet fra morgenen lørdag, mener jeg, det var. Det er meget. Jeg har aldrig fået den uploadet, fordi at... Det havde den... Så YouTube... Nej, den kan vi ikke konvertere, så vi tager det lige forfra. Vi fylder sådan 2 gigabyte. Eller jeg har fået en dragt, der hedder Green Eyed Monster. Jeg har også en, der hedder Green eller andet. Okay. Nu skal lige se, hvilke quests skal vi tage. I den fede drak, jeg har, den er Eyes of the Snake. Den der. Den er svær. Prøv at beskade den. Eller. Look at me. Jeg er fan af Pandorax. Det der er en sniper. Ja. Det er sådan en sniper med... Det er sådan en gammeldags bazooka. Det skulle du også være. Her har Jonas aldrig været. Scheisse, det kan jeg ikke. Jo, det har vi. Jonas har ikke været. Åh, det er langt ned siden. Jeg skal bruge elevatoren. Ja. Ved du godt, hvor den er? Jeg kigger på kortet, spændt ud. Jeg har gjort den her mission. Altså, jeg blev med til den elevator, så døde jeg af det. Peter, apropos for sækken. Jeg har fået en level 60. Jamen, jeg har også set, at du har spillet rimelig meget over det her. Ja. Jeg elsker Forsaken. Ej, jeg er gift med en spille, anden. Jeg spiller World of Warcraft med min klassekammerats server. Det giver ikke betalt for ham. Private server. Hvordan fanden kom I der om? Typ. Du kan bare knife dem, Peter.
Så skal vi den her vej. Kan man godt gå igennem hurtigt eller hvad? Nej, det kan man faktisk ikke. Altså, det siger man, du skal. Jeg gjorde det sådan 5 gange, så fandt jeg lige ud af, når du skal skyde boksen der. Åh, der er et toilet, der åbner. Der er en revolver, Benjamin. Hvad? Der er en revolver herinde. Den er i hvert fald ikke bedre min, Nix. Granat. Og så... Jeg kan lige ved, jeg får 1 XP for hver kill. Ja, det gør jeg også. Sådan, yes, 1 XP. Sådan en boss fight, 2 XP. Prøv at 100 XP for mig.